Hej, vi er gruppe 2, og vi har om cirkler og indkanter. Ja, og hvis man skal regne formlen ud for en cirkel, hvis man skal finde omkredsen, så skal man sige enten 2 gange pi gange r, som er radius, eller pi gange d, som er diameter. Og hvis man skal regne arealet ud, så skal man sige pi gange r i anden. Og vinkelsummen for en cirkel er altid 360 grader. Hvis man skal tegne en cirkel i GeoGebra, er der 2 forskellige værktøjer, som man kan bruge. Den ene, eller den første, det er den, som man kan bruge, hvis man ikke lige har noget bestemt mål, og skal tegne en cirkel ud fra. Og den anden, det er, hvis du har et bestemt mål, som du skal regne ud fra. Så hvis du for eksempel skal regne med en radius på 3, så skriver du bare 3, og så tegner GeoGebra cirklen for dig. Hvis man tegner en streg, som går ind til centrum, så laver man cirklens radius. Og hvis man tegner en streg, der går igennem centrum og ud til begge cirklens periferier, så har man tegnet diameteren. Hvis man i en opgave bliver bedt om at tegne et korte, vil det sige, at man skal tegne en streg inde i cirklen, som rammer cirklens periferier. Og cirklens periferi, det er ligesom cirklens omkreds. Hvis man derimod bliver bedt om at tegne en tangent, vil det sige, at man skal tegne en streg uden for cirklen, som bare lige kommer ind og rammer cirklens periferi. Yes, så havde vi også lidt om indkanter. Og indkanter er egentlig bare antal af kanter, så det kan være alle slags kanter. Men vi vælger bare at tage femkanten. Og en regel for endkanter er, at vinkelsummen bliver altid regnet ud med parentes n minus 2, parentes slut, gange 180. Som sagt, så har vi en femkant her, og vi kan regne femkanten ud meget nemt med, vi kan regne arealet ud af femkanten meget nemt med GeoGebra. Man skal bare tegne en polygon, ja, det der. Ja, så sætter du bare, skriver du 5 punkter, og så har du en femkant. Så hvis du vil finde arealet, kan du bare gå ind under areal, og så trykke på polygonen, og så kommer arealet fra.